Der er brug for de korte arme. De store arme. Mormorarmene. Armene med tusser. De slappe arme. De listige arme. Og de lange arme. Dine arme kan redde liv. Tjek, hvor enkelt det er at give hjertemassage. Bestil Piv for Liv på hjertestarter.dk. Kan du få hjertet til at sige piv, kan du redde liv.